er blevet meget mere, hvad hedder det, dus med Thailand. Altså, vi kender jo mere til deres kultur og til deres historie og sådan noget, så det er det, som jeg tager med, at Thailand står faktisk tættere på mig, end de gjorde, før jeg overhovedet havde tanken om, at snakke med Sporløs. Men vi rejser til Thailand, og hvis vores forældre vil med os noget der, jamen, så skal de være mere end velkommen til det. Også fordi, at de føler også, at de er en del af det. Ja, det er de jo også. Altså, vi vil jo gerne kunne give dem en oplevelse, altså vores biologiske familie og sådan noget der, en oplevelse med, at jamen, selvom at vi er, der er så langt imellem Thailand og Danmark og sådan noget der, jamen, så accepterer vi det stadigvæk, og vi elsker dem overalt. Ja. Og det gør vi jo gerne ved at bruge en par dage sammen med dem, når vi endelig er på ferie i Thailand. Men den dag, hvor vi rejser alene og sådan noget der, jamen, så er det også dejligt at kunne sige, jamen, vi vil glæde dem ved at tage ud og besøge dem og sådan nogle ting. Ikke? Nu er der nogen her, der er gift og har børn? Nej. Nej, men det tidspunkt kommer jo også en dag, hvor I måske, når I får nogle børn og sådan noget, og tænker, dem vil I gerne have med måske, eller tænker I vel? Ja, men og du kan jo altid, altså se DVD'en, og det giver jo ligesom en tilbageblik på, jamen, vi har det altså godt i Danmark. Mm. Og jeg bruger det ligesom, både til mig selv, men også, også når jeg coacher og sådan ting, det jeg gør nu, det giver altså en mulighed for, at jeg kan gå hen og fortælle dem, som jeg hjælper, at jamen, prøv lige at se Sporløs, hvordan du egentlig har det. Altså, hvor godt man egentlig har det i Danmark i forhold til de steder, hvor man egentlig søger. Så man skal ikke bebrejde sig selv, fordi man måske ikke har penge til mad den måned og sådan noget der, for det kommer igen. Men dem dernede, som kun lever af ren fattigdom, har gjort det hele deres liv og sådan noget der, jeg beundrer rigtig meget, at de stadigvæk kan smile. Og faktisk med, hvad vi gør, når vi kan se, at nu har vi snart ikke flere penge på kontoen og sådan nogle ting. Ikke? Jeg har tænkt det samme. Vi har været i Sri Lanka lige kort. Men det her med Asien, hvor der er mange fattige mennesker, eller man ser en del af det, hvor den her taknemmelighed, hvor man tænker, de smiler, altså de har en bold eller en eller en dims. Og de får så meget ud af det, fordi de ikke så forventer. Jeg tror, vi er et meget forvent og forkælet folkefærd her. Ja. Men jeg tror også, det har noget at gøre med, at Thailand, de er stolt over deres land. De er stolt over, at Thailand er jo en af de mest besøgte lande. Turismæssigt. Ja, turismæssigt. Og så tror jeg også, de er stolte af at kunne vise det her mad og den her måde, som de agerer på, fordi altså for at komme tilbage til vores mor, efter vi var med Sporløs til nu for eksempel, der har de jo de har fået en bliktag til et murstenshus nu, så det var også noget af en omvæltning, at de har kunne bo fra en bliktag til et murstenshus. Det var noget af en omvæltning for dem, men det er nok også derfor, at der sker så meget udvikling i Thailand. Mm. Men det skal lige siges, at det er jo ikke de penge, vi sender ned til dem, der har gjort, at de har fået et hus. Nej. Det var jo inden kongen døde, altså den tidligere kong Bhumibol, altså Ramat den 9., ikke? Det var jo egentlig hans fond, som valgte at sige, at de ville gerne støtte om og godt om sagen og sådan ting, ikke? Som gjorde, at de har kunne få det murstenshus, som de bor i nu. Altså, de har støttet godt om sagen, jeg kender slet ikke til. Ja, jamen, for at gøre en lang historie kort, så havde vores søsken, de havde jo en eller anden projekt i skolen, hvor de skulle skrive en stil om, hvor deres liv og sådan ting, ikke? Og så samler de lærerne, så skrev brødrene så om, hvor fattige de var, og de kunne godt tænke sig lidt flere penge og nogle remedier og ting og sager og sådan noget der. Så samler lærerne alle papirerne sammen og sender dem op til kongen, og kongen kigger dem igennem, og fonden valgte så, at det skulle være vores familie, der var så heldig at få sådan et murstenshus. Så de pillede det gamle ned og byggede det hele op. Vi har ikke selv set det. Fordi at vi skal også passe på, at når vi kommer fra Danmark af, og vi har en rigtig god velstand og sådan ting,
at vi lige pludselig kommer derned, fordi så tror man lige pludselig, at så er det os, der skal sørge for, at prøve at få hele Thailand og ja. Hele vores familie og sådan noget. Det gør vi så, selvfølgelig også, men det skulle heller ikke være sådan, at de mener, at jamen, det er jo svært at forklare, fordi... Altså, jamen, altså hvis I skal sørge for, det er jo ikke fordi, man ikke vil hjælpe, jeg forstår ikke, hvad I mener, men hvis I skal holde 30 familiemedlemmer ja. Kørende... Ja, det, på høj plus, så kan I næsten ja. Ikke selv... Jeg tror også, det har noget at gøre med, at, at de ikke skal føle sig uden ja. For dem som naboerne. At det kun er fokus, fordi de har fået et murstenshus. Så ja. Tror jeg, at, så har jeg en lille idé om, at så er naboerne lidt sådan ude af deres areal, så de nok føler sig lidt mere fattigere end ja, vores... Ja, det kan hurtigt lave ja, skæld. Altså, præcis. Når fattigdommen også er meget stor, så, ja. Så kan der også godt blive sådan ja, lidt... Du ved, hvad det var, jeg vil sige. Det her med, at kongen giver dem et hus, det skal jo ikke være sådan, at kongen trækker tilbage og siger, jamen, hov, I har da et dansk familie, sådan ja. Noget der, som kan budgetere for ja. Jeres hus. Så der er meget mange faktorer ja, ind over ja, sådan. Ja, og det er jo fordi at vi er jo glade for at de har fået et murstenshus, men det skulle heller ikke være sådan at kongen vælger at trække det tilbage, fordi at de finder ud af at om vi har jo en dansk familie som tjener penge og ja. Sådan noget, så kan de nys godt ja, så man skal vel holde en fin balance, ja, tænker ja, jeg, for at ja. Det ikke bliver for meget og for lidt. Og det er jo derfor, at vi ikke har været ude at se det endnu. Mm. Vi havde tolken med sidste gang, og vores fast chauffør, som også kørte os dengang, de var ude og se det, og tog billeder og sådan nogle ting, og sendte det til os. Sådan noget. Så vi ved, hvordan den ser ud, men ja. vi har ikke været ude selv. Så, men fantastisk at vide, at de nu endelig har noget godt at sove i. Mm. Ja. Ja, det må være en behagelig følelse for mennesker, som... Man har et blodbånd til at vide, at de har det godt. Ja, altså, så godt som muligt i hvert fald. Nogle gange så tænker jeg også, før det her, så tænker jeg også, at jeg må virkelig få dårlig smag i munden, fordi at sådan kan folk ikke leve, sådan kan folk ikke bo. Og så tænker jeg også bare, altså hele verden er jo sammen. Altså vi er jo en stor familie i hele verden, så min tanke det var, at jamen, sådan kan man ikke bo, så derfor måtte man jo gøre noget, så... Jeg tænkte også, at da vi snakkede med vores tolk om, at vi gerne vil sende nogle penge ned til dem, så vil hun prøve, og så beregner hun om, hvor meget vi sådan set cirka skulle betale til dem, uden at det gik over gevind. Ja. Og det var også dejligt, at man kunne gøre det på den måde. Ja, jamen, jeg tænker, det er jo en lang historie, en svær historie, også den der med det økonomiske, fordi hvis man sender for meget, fordi det er vel også svært at bo et fattigt kvarter, og så lige pludselig blive for rig, for ja. Så er du også udsat på ja. En anden måde. Ja, lige præcis, ja. Så der er meget mere, at man lige, sådan, ja. Lige spekulerer over, der kan komme til at have indflydelse. Ja, lige præcis. Men jeg tror, mange også har det der lidt, nu når jeg spurgte til det med mødet med jeres forældre, ja. Jeg tror, mange har det der sådan billede af, eller forventning om, at I vil sige, og så løb vi hinanden langsomt altså i armene, altså mm-hmm. sådan et filmisk billede, ja. Ikke? Ja. Men det skal jo konsumeres, altså ja. det er jo nogle... Altså det er jo følelserne, der bliver sat på spil, fordi at vi kunne mere eller mindre styre vores følelser, når vi stod og snakkede med dem i hvad hedder det, ved den lokale kommunekontor og sådan ting der, fordi men når, da vi så vores mor for første gang og sådan noget der var jo ikke noget, der blev taget om. Det var jo spot on. Altså det var lige præcis der, hvor du skulle, fordi... Den ægte reaktion. Den ægte reaktion, ja. Fordi hvis du gjorde det og sagde, ja tak, så tager vi lige fra en anden vinkel, så bliver reaktionen en helt anden. Tror jeg, at det havde nogen effekt, at der var et kamera på? Altså var det noget, der holdt følelserne tilbage? Nej, jo, for mig tror jeg. Fordi... Selvfølgelig vidste jeg godt, at kameraet ikke, eller at stadig var der, men at den ikke skulle gå ind og så tage overtage mine følelser. Men jeg har jo altid, jeg vidste jo, at der var kamera på, så for mig så tror jeg nok mere, at det her med at kunne græde, det var lidt ligesom en film for mig, at man skulle kunne græde på kommando for eksempel. Ja.
Og det havde jeg lidt svært ved, også fordi jeg ikke kendte hende, som stod over for mig. Ja. Fordi jeg forstår godt, at billedet må være lidt mærkværdigt, fordi der er sådan en forventning om sådan et kamerahold, tænker jeg, hvor man tænker, nu får vi den her store genforeningsscene, hvor man tænker, jamen, jeg kender ikke personen, det er min mor, men jeg kender hende ikke. Ja. Og jeg havde det lidt på det tidspunkt som skuespiller. Altså, jeg tænkte ligesom, at jeg er ikke skuespiller, fordi der græder man på kommando, og så er man sammen med dem, man spiller over for, måske en hel optagelse. Ja. Og det synes jeg ikke, at det, jeg synes, det skulle være mere ægte, så den måde som med følelser og sådan noget, det måtte komme, hvis det kom. Så for mig, der havde det lidt med kamera at gøre med mine følelser, fordi jeg kendte jo ikke rigtig vores mor. Og i forhold til jeres adoptivforældre her i Danmark, som I er så glad for, har I nogensinde følt altså en skam eller skyld ved tanken om at sige det højt og sige, at vi vil gerne prøve at møde vores rigtige mor? Har tanken aldrig været der? Nej, fordi de har været rigtig gode til at sige, at hvis det er det, I gerne vil, jamen, så er det vi gør. Ja. Og det er jo egentlig dem, der opfordrer os til, at den dag vi blev, jeg tror det var den dag vi blev 18 eller andet, der valgte vi så at sige, jamen, så tog vi afsted for første gang til Thailand, for ligesom at finde ud af, jamen, for at se landet og sådan noget der. Og det er vi egentlig evigt taknemmelige over for. Vi elsker vores adoptivforældre, vi elsker vores biologiske forældre og sådan noget. Men i min optik og min personlige mening, så vil jeg stadigvæk være 100% dansker. Fordi jeg har ikke haft andet end dansk kultur i mit blod. Og det vil altid, det vil altid have. Og så kommer min familie, jamen, jeg prioriterer dem lige så højt som min egen, ikke? Altså, når vi er dernede, jamen, jeg skiller jo ikke mellem mine adoptivforældre og vores biologiske mor. Altså de får lige så meget kærlighed som hver for sig, ikke? Så på den måde der, så føler jeg mig ikke, altså så føler jeg ikke, at det er en skam, at vi jamen, I også selv opfordrer til det. Altså, det har været rart for jer, at jeres forældre har haft så meget indsigt, at de selv siger, prøv at vi synes, altså, fordi så hjælper de også jer til ikke skal ind i den lige tanke. Det jeg havde også, og det var også allerede første gang, da vi nævnte det med vores mor der, eller vores forældre herhjemme, at efter optagelserne året efter, så vil de jo gerne selv med ned og besøge vores mor. Og der tænker jeg også bare, jamen, så har vi jo den 100% god anerkendelse. Ja, og god anerkendelse fra vores forældre herhjemme, ikke? Og det synes jeg jo selvfølgelig, at det var dejligt, men det var også modigt at se, at når man så skulle skilles ad i Thailand, at vores adoptivmor, som også gik over til vores biologiske mor, som ligesom havde sådan en sammensmeltning lige pludselig, at så kunne de lige pludselig ikke gå fra hinanden. Der var sådan en, der var den der forbindelse, fordi det er måske også sådan et tak, fordi du har passet på mig, ja, tak fordi at jeg måtte passe på mig, tak for at jeg måtte være der. Altså. Ja, lige præcis. Men jeg husker også tydeligt, fordi året efter, da vi var afsted, jamen de havde jo sørget for noget silke til vores forældre og sådan nogle ting, ikke? Og vi havde sagt til dem, jamen I skal ikke gøre, det skal I ikke gøre, for I har ikke pengene til det. Og vi betalte jo alt, altså mad og sådan nogle ting, når vi var der sammen med dem, ikke? Men de insisterede på, at det skulle vi have, og sådan nogle ting. Og se dem bruge deres penge på at give vores adoptivforældre og os gaver. Det var jo også en form for taknemmelighed for os, at vi siger, nå, jamen, så er vi altså accepteret, ikke? Og det er dejligt det der med at vide, at jamen, når du kommer derned, jamen, så er der ikke noget, der hedder så er der ikke noget, der hedder min mor eller min mor. Eller så det, når du siger mor, jamen, så reagerer de begge to. Ja. Og det der med, at vi kan gå side om side,
med vores biologiske mor på den ene side, adoptiv mor på den anden side. Sådan, jamen, og der er ikke nogen jalousi om sundheden? Der er ikke nogen jalousi bare... eller noget. Ikke? Fordi hun kan jo godt se, at vi har det rigtig godt i Danmark, og på den anden side, så kan vores forældre i Danmark også se, jamen, de er jo egentlig evigt taknemmelige over for, at hun har skabt os til verden. Ikke? Mm. Fordi at det... at vores forældre ikke kunne få børn dengang og sådan noget der, og så har fået Guds gave til at kunne få lov til at adoptere, ikke? Altså det jeg snakkede med dem her i så sent som i dag, fordi de vidste vi skulle herned og sådan noget der, hvor de siger, jamen de er jo egentlig stolte både over for os, men også over for dem selv, at de kan gå ud og fortælle deres venner og deres familie, at jamen, det er sådan, det har været. Ikke? Ja. Fordi der gik jo et halvt år fra optagelserne, var færdigt til vi måtte sige noget, fordi at alle programmer skulle optages det år. Ja, det har jeg der, faktisk ikke? Hørt før, at ja. Det er en svær tid, ja, med det er det. At gå og vente. Og ja. Vi havde skrevet kontrakt på, vi måtte ikke sige noget, ikke? Og det var jo sindssygt hårdt. Men de har været rigtig gode til at holde deres mund, og ligesom vi havde, ikke? Mm. Og når vi så endelig så kunne komme på TV og sådan noget der, jamen så var de også stolte over at kunne fortælle, at jamen det var jo egentlig sådan, ikke? Og mødet efter, så når vi havde været dernede efter, vi havde været efter det blev optaget og sådan noget, ja. Ting. Og det var bare altså vi kunne blive ved med at se billeder og vise billeder og sådan noget, ikke? Mm. Og altså, det er jo bare overlykkeligt, ikke? Altså, det var dejligt. Altså, det må være utrolig svært at gå og vide, jeg holdt det, at... Ja, holde det tilbage, ja. Ja, ja. I måtte vel gerne fortælle det til jeres, hvad er det, adoptivforældre? Ja, det var også det eneste. Ja, det var det eneste, der måtte få det at vide. Efter vi havde været med, eller efter vi havde fundet dem i Thailand, så ringte vi til dem om aftenen og sagde, at nu havde vi fundet dem. Ja. Og det var, og det kunne jeg tydeligt høre på dem, at det var de jo rigtig glade for, mm. at vi endelig havde fundet en familie og dem, som en har bragt os til verden og sådan der. Men de var også de eneste, der vidste, at vi havde fundet dem. Ja. Og de havde jo også måttet tige stille i et halvt år. De skulle jo også gå under. Fordi, fordi de vidste jo også, at vi skulle have sted, og deres venner og sådan noget der fandt lige pludselig ud af, hvad er det for noget, det der med, at der lige pludselig kom kamera hjem til os, ja. Og sådan nogle ting, ikke? Ja. Og det var... Hvad kunne I sige? Jamen, vi kunne jo sige, at... vi har været med i... Altså, vi måtte jo ikke sige, at vi har været med i Sporløs. Altså, vi kunne jo sige, at... Jamen, jeg skal jo med i Landmand Søger Kærlighed, ja, eller ja, ikke? Ja, de vidste jo ikke, at kameraet, det var... Nej. Altså, vi måtte jo godt sige, at vi var med i Sporløs. Vi måtte ikke sige, hvad resultatet blev. Nej, det måtte I godt. Det måtte godt, ja. Okay. Men vi måtte ikke sige, hvordan resultatet blev. Nej. Det måtte vi godt sige. Så det var også meget svært, altså... kom hen og så sige det her med, jamen altså... Man bliver vel nysgerrig? Man bliver meget nysgerrig, ja. Og jeg kunne tydeligt huske, ikke? Altså Siemens i Branden og sådan noget, det var en rimelig stor virksomhed. Og kom tilbage igen efter en uge, og de vidste jo, at jeg skulle afsted og sådan nogle ting, ikke? Jamen, det var jo fuldstændig, altså det var jo... Folk, de stod jo kimet op og ned af hinanden og sådan nogle ting, ikke? Men jeg kan så huske, at vi så endelig havde, hvad hedder det, at udsendelsen var skudt af og sådan nogle ting, ikke? Jamen, vi lavede jo ikke andet besvare sms'er fra klokken 8:30 til midnat, og så lukkede telefonerne igen, ikke? Og så dagen efter blev vi ved med at besvare sms'er og opkald, ja. Og sådan noget ting, fordi at alle, nu havde alle set det. Ja. Ja. Fordi vi op til selve dagen og sådan noget, der har vi skrevet, at nu skal I se med på DR1, fordi der kommer vi på Sporløs og sådan noget der, og se resultater og sådan noget ting, ikke? Vores familie havde også postet det og sådan noget der, så alle sammen lige begyndte lige på at skrive, jamen vi sidder klar allerede her, ikke? Mm. Og jeg kan tydeligt huske året efter os, jamen vi kunne ikke gå på gaden, før folk de sagde, det var da dem fra Sporløse. Ja. Ja. På det tidspunkt, da jeg har arbejdet som dørmand i mange år og sådan noget, på det tidspunkt, der var jeg også dørmand. Ikke? Så det der med at lige pludselig stå i en, bag døren, eller i døren, og så og stå bag barn og sådan noget der. Folk de står jo peger en, og man tænker, er det ondt? Ja, eller andet. Nej, man skal jo lige... Ja.
Men, ja. men så er det egentlig bare fordi, at de har set, at man har været med i Sporløs og sådan noget. Ikke? Og så stod det jo der og brugte en halv time på en gæst, der gerne ville vide, hvordan det omledes. Ikke? Ja. Og ældre mennesker, der kom, jamen, altså, de kan komme 2 år efter og så sige, jamen, hvordan var det så at være med i Sporløs? Nu er vi slet ikke kendt. Ikke? Så det er jo helt overvældende, og der er stadigvæk nogen i dag, som også når de... Der lige har set de programmer og sådan lige skal jamen, sige. Ja, eller sådan, hvis man så siger, jamen, vi har egentlig været med i Sporløs på det, ikke? Så kan de sådan, jamen, jeg har set alle programmer og sådan noget. Ikke? Men når du så siger, at det er jo helt tilbage i 2012, så det kan man, folk jo ikke huske og sådan noget der. Men det er sjovt, mange af dem, der, som følger med i det, jo, det kan vi godt huske og sådan noget. Ja. Jeg tror også, det har noget at gøre med, at alle dem, som har medvirket i Sporløse, de er jo ikke ens. De er jo meget forskellige på hver sin måde, ikke? Og på den måde, så tror jeg også, folk, de har nogle andre billeder, de kan huske også på, ikke? Altså, Men det er også et meget populært program. Altså folk kan det godt lide at se den her spænding og genforening, og det er jo rigtig populært. Og jeg synes egentlig, det er jo fedt, det kan lade sig gøre. Vi har noget, der rent faktisk kan løses. Mm. Fordi man har altid... Det er altid sjovt, når du ser et eller andet tv-program. Jamen, hvordan er det lavet og sådan ting? Her kan du egentlig rent faktisk fortælle, hvordan det er lavet. Ja. Og være med i processen. Og være med i processen, ikke? Fordi man tror jo, at mange filmoptagelser og sådan ting, jamen der ser man jo kameraer fra højre og venstre og sådan ting. Her er der én kamera. Og vi tror jo også, at det var det helt store setup, men så står man bare der med én kameramand, og så er en tilrettelægger, ikke? Der bare siger ja tak. Men man kan faktisk gøre meget med et kamera, hvis man forstår, hvordan man bruger det. Ja. Så det var egentlig det der med at skulle forklare processen, som folk de var interesseret i, men de var sågar også rigtig meget interesseret i, hvordan det er gået. Ja, resultatet, ja. Er resultatet, ikke? Og som vi plejer at sige, I kan låne vores DVD, så kan I se, hvordan det er gået. Ikke? Mm. Kan man egentlig stadig se programmet i dag, altså hvis man søger online? Ja, jeg mener, det slutter, og de kører sidste, de lukker ned her i august, mener jeg det er. Altså fra jeres program? Jamen altså, det er decideret fra de sidste 7-8 år, tror jeg. Ja, der bliver ikke optaget flere. Ja, arkiverne. Ja. Jeg tror ikke, der bliver optaget flere Sporløse nu her. Nej. Men lige tilbage til jeres mor. Ja. Hvordan kommunikerer I med hende? Altså, fordi når man ikke taler sproget, hvordan gør I det? Altså, vi gør det jo på den måde, og der findes sikkert mange andre, men vores tolk kan jo engelsk. Og så skriver vi på engelsk til vores tolk, og så oversætter hun til Thailand. Er det en på nettet, en tolk? Altså, på Facebook. Vi er jo gode venner med den tolk, som var med i Sporløs program, og det hende har vi stadig kontakt til den dag i dag. Ja. Og hun er jo nemlig gift med en dansker. Ja. Så når vi skal kommunikere, eller vores mor hun skriver til os, så oversætter hun altid på engelsk til os. Hvordan det er gået, og så skriver vi videre, og så oversætter hun så på thailandsk. Ikke? Ja. Så vi har stadig kontakt til vores tolk i dag, som er blevet en af vores gode venner. Ikke? Ja. Og vores chauffør, som også kører der stengang, så er også blevet en af vores gode venner. Ja. Så den vej igennem, der kommunikerer vi. Vi vil utrolig gerne lære thailandsk, men det er bare uopnåeligt, fordi det er svært, og det er, de har så mange alfabeter og sådan ting, ikke? Så, har de mange alfabeter? Ja, det mener jeg, at de har. De er over 400 eller sådan noget. Ja, jeg kan ikke lige... Ja, det er svært. Men bare selve sproget, ikke? Altså, det er jo... Det lyder fascinerende, men når du så selv prøver og sådan noget, så lyder det vullebygge, ikke? Men har I nogensinde formidlet, eller skrevet, prøvet at formidle til jeres mor omkring, hvordan Danmark er? Ja, det har vi også. Og hvad er I forklaringen? Jamen altså, vi har forklaret hende, at Danmark er et rigt land på altså, at vi er meget privilegeret. Et privilegeret land, hvor vi har, får støtte under uddannelse, og vi får, og vi betaler skat her, og vi ligesom det her med, og så at vi har en monarki eller en monark i Danmark, som styrer, eller en dronning, og så som styrer her hele Danmark, og på den måde så siger det her med, jamen, altså, at det her med at bo i Danmark, det er også
nogle gange er det varmt, og andre gange så regner det, og så snærer det og sådan noget. Ja. Så det sagde hun også, at hun synes, det lød lidt mærkeligt, at vi kunne have tre vejrskifte i Danmark. Og det var det, som jeg prøvede at forklare hende, det her med, at Danmark er kendt for de her tre vejrskifter, eller vejr, sol og regn og blæst og vind og sådan noget. Så det var, sagde hun også, at jamen, det tror hun ikke, hun kunne forestille sig i Thailand. Nej. Og så sagde jeg også det her med, jamen, altså, at vi får jo støtte under uddannelse, men det gør de ikke i Thailand. Nej. Og det sagde de også, jamen, det var, at Danmark faktisk er, selvom Danmark er lille, så er Danmark god til at støtte alle i hele samfundet. Vi har i hvert fald et net og sådan noget, der sørger for, at ja, lige præcis, ja. Være under os. Ja. Ja. Og der er mange folk, der bliver rigtig overrasket, når de faktisk hører, altså også amerikanere, ja. at vi har det her studiestøtte og forskellige ting. Ja, lige præcis. Som, ja. Og vi har jo snakket om, at vi gerne vil invitere hende til Danmark. Vi har det også på den måde, at jamen, kan hun holde til klimaet og sådan nogle ting, også fordi, at det kan jo lige pludselig risikere, at det bliver sne. Altså, det bliver vind og sådan nogle ting. Og de har jo ikke oplevet minusgrader, for eksempel, i Thailand. Så, det er jo, så jeg tror, det bliver en omvæltning for hende, hvis vi inviterer hende til Danmark. Og lige pludselig finde ud af, jamen, hvordan klarer hun så det? Ja, for I vil også gå ind til at oversætte hele tiden, fordi man bliver låst jo. Ja. Altså, at kommunikationen bliver jo svær. Ja. Så der vil hele tiden skulle sidde en... Ja. Vi nu kender vi jo en del thailændere her i Danmark og sådan noget, ikke? Men det skal vi vil heller ikke sådan altså påbyde dem for med at de skal være her, hvis de skal være her en uge eller en måned eller andet, at det vi er afhængige af dem, fordi de skal måske også have penge for at være tolk, ikke, og sådan noget der. Så vil jo, for det kan jo vel også blive en ensom følelse, det der med, altså selvom I er her, men når kommunikationen lige pludselig bliver svær, altså hvis man er ude og går en tur og kommunikerer, så, jo, man kan jo bruge telefoner og sådan noget. Men jeg tænker også, at man får ikke den private del, hvis der er en tolk med. Nej. Sådan tænker jeg, fordi så er man afhængig af tolken hver gang. Og så føler jeg ikke rigtigt, at man får den... glæde ud af at have ens mor her til Danmark, fordi man er afhængig af tolken. Men I har tænkt tanken? Vi har tænkt tanken, ja. Vi har snakket om, at det vil tage mig op til jul, vores mor og vores søskende, for at ligesom se, hvordan vi fejrer jul. Men man ved jo ikke, fordi man kan jo gøre så mange tanker, men det kan være, at hun slet ikke kan lide det her. Ja, det er også det, ikke? Altså, at hun har jo sit ophav i Thailand, og vi har vores i Danmark. Og det er jo igen, altså, når vi rejser til Thailand, vi elsker Thailand hver eneste gang, vi kommer der. Men når de 14 dage, de er gået, så savner du egentlig også Danmark, fordi jamen, du savner vennerne, og du savner den der dagligdag, du egentlig har. Det er velkendt også. Ja. Og jeg tror, hvis du skulle flytte derned, og sådan noget der, så skal du mene det, og så skal du ligesom finde ud af, jamen, du er der for sol og varme og sådan ting, ikke? Og så skal du lige pludselig til at lære dig thailandsk. Ja. Og jeg tror, hun har det på samme måde, at hvis hun kommer til Danmark, så når der er her i en uge eller 14 dage, jamen, så savner hun lige pludselig den hjemlige idyl, fordi at der var sol og varme, og familien er der, og sådan nogle ting. Det er igen en twist, ikke? Altså, vi vil gerne det, og hun vil måske også noget andet og sådan nogle ting, ikke? Men man kan tro noget i godhedens navn, at det ville være fantastisk for hende at opleve det. Ja. Men som vi sagde lige før, det er slet ikke sikkert, at hun vil nyde det overhovedet. Nej. Fordi det første, jeg tænkte dengang, vi snakkede om, at vi måske gerne ville invitere vores mor herned, det var, at hun skulle over og se Amalienborg. Ja. Fordi det er for mig dansk. Ja. Over at se vores... kongehus, hvordan det ser ud. Det var det første, jeg tænkte, men så tænker jeg også bare, jamen, så er man også igen afhængig af, at man, så skal man fra det ene sted til det andet sted, og så kan det være, at man måske skal flyve derover, eller måske skal tage offentlig transport eller et eller andet. Så der var simpelthen så mange tanker, man
Det forstår jeg godt, at der må være meget, man lige skal overveje. Ja, som, ja. Planlægge og, ja. Og jeg tænker også mere interesse, fordi det skal jo også være sådan, at hun skal jo ikke føle, at det der, det er ikke noget, der interesserer, ja, hende og sådan nogle ting. Hvorimod, hvis du vender den rundt og tager til Thailand og sådan noget, jamen, der er jo rigtig meget, du kan se der. Ja. Og vi har jo en religion, og de har en anden religion og sådan noget der. Hvad er de buddhister? Ja, de buddhister, ja. Ja. Og så det er igen det der med, jamen, nej, men jeg tror egentlig bare, at vi vender os, vi sender billeder og videoer og sådan noget der, fordi det er nemmest. Fordi så forskåner vi hende for klimaet, men også at så bliver hun heller ikke skuffet, tror jeg ikke. Den er svær. Den er lidt tricky. Ja, det er meget tricky. Ja. Fordi, ja, der er mange overvejelser, der skal, ja, gøres. Jamen også fordi der er mange thailændere, der bor i Danmark, mm-hmm, og de har jo vendt sig til det. Ja. Men de har jo så også, fordi de har jo opholdstilladelse og arbejder i Danmark og sådan nogle ting, ikke? Jo, men hun har jo også så meget anden, ja, familie derovre, så, ja, det er jo også svært at... Og jeg tror, det er svært at vende sig til et andet land bare inden for 14 dage. Det tror jeg ikke, at der er mange, der kan. Men jeg tror også, som du også siger, det her med, at grunden til, at der er så mange thailændere her, det er nok, fordi de også er gift. Mm. Og så... er de jo tvunget til at flytte over til Danmark, hvis det er, det, de har lyst til. De kan også blive gift i Thailand, men jeg tror bare, at det, så kender de mere til det danske kultur, fordi de måske permanent vil bo i Danmark, fordi de er gift. Mm. Og på den måde der, så tænker jeg også bare, at det er nok der forskellen ligger. Taget i betragtning af vores mor, hun måske kun kan være her i 14 dage til en måned, fordi så skal vi betale visum for hende. Nå, ja, det stopper. Det er, ja, over en måned, ikke? Ja, lige præcis, ja. Det er rigtigt. Og hvis hun så skal være der mere, så skal vi også betale hende for opholdstilladelse og det hele. Ja, syge. Ja, lige præcis. Og søge om det. Mm. Og det er også bare, så snakker vi med regeringen eller borgerservice, så sagde de også, at der vil nok gå en måned før, at den overhovedet kommer i betragtning. Ja. Fordi der er så lang ventetid, ikke? Ja. Det er ikke bare sådan lige... Det er ikke bare lige sådan, nej. Så er det jo nemmere at den modsatte vej, fordi der kan man bare rejse ind til Thailand. Ja. Kan man godt blive der i et halvt år uden, ja, at visum? Ja, det tror jeg. Kan man ikke? Jo, du kan jo... Det er jo også svært, fordi du må jo ikke eje noget som dansker eller som udlænding. Kan du jo ikke eje noget i Thailand? Nej. Dem, som køber hus og sådan noget, de skal enten være gift med en thailænder. Så er det dem, der ejer grunden og hus og sådan noget. Man kan ikke som dansker eje noget i Thailand. Nej. Nej, det er det, de vil ikke have det her turisme, det, ja, at vi bare præcis, opkøber, ja, hele muligheden. Og det er jo, og det er samme med, når de her hjemme i Danmark og sådan nogle ting, ikke? Når der kommer nogen, der skal søge visum, jamen, de har måske 3 måneder, de må være her, og så skal de jo søge om permanent opholdstilladelse og sådan noget der, men der skal være en grund til, hvorfor. Hvis du tager til Thailand og skal søge om visum og opholdstilladelse, så skal du også finde en begrundelse til, hvorfor. Det kan være, at du starter et firma, eller det kan være, at du har fundet en thailænder og vil bo sammen med personen dernede. Men alt, hvad du foretager dig, det kan du ikke. Det skal gå igennem en, der er fastboende thailænder, ikke? Okay. Så jeg skal lige spørge her til sidst. Har det været svært for jer to som drenge og teenager og sådan noget, at være adopteret i Danmark? Nej. Har det været en god opvækst? Har I oplevet nogle fordomme eller noget der? Nej, ikke som... Altså, vi har haft en god opvækst. Vi har haft lidt fordomme over, at mange tror jo, at når man adopterer, så køber man sig til det. At man køber sig til det? Ja, at man skal betale for at komme til Danmark. Det hører man tit, de her med når man skal adoptere, at man skal betale for, at de skal komme til et andet land. Okay, jeg ved nemlig ikke, hvordan det foregår. Nej. Her blev vi... fik de bare en besked om, at børnehjemmet havde nogle børn, som
var efterladt af deres forældre, om de kunne være interesseret i at komme ned og se det. Og så hvis de havde hjem, så ville de gerne, og så stabler man et møde op, og så går der nok lige en par dage, og så får de nogle billeder af nogle børn. Og så fik de så et billede af os to, og så tager de til Thailand og så ser, og så må man så tage dem med til, så tog de så også med til Danmark, ikke? Ja. Men det er jo det første, jeg blev spurgt om, dengang jeg sagde, når jeg var adopteret, så har jeres forældre vel købt, ja. Det er den fordom, som du har hørt. Det er den fordom, ja. Det er på lovlig vis. Ja, det er på lovlig vis, ja. Så det siger man, nej, altså, vi er ikke blevet købt. Vi er kommet her, fordi vores mor ikke kunne tage os. Det er den fordom, som jeg har nok synes, at den skal nok lige manes lidt ned til jorden, den der, fordi det er ikke sådan, det handler for os, altså for dem, som måske skal adoptere nogen fra Thailand af. Jeg tror, der i dag er inden for visse nogle registrerings, det lyder lidt mærkeligt at sige registrering, men alt det her papirarbejde kan godt koste nogle penge. Ja. Og det er jo ikke, fordi man kan gøre mennesker op i at sige, nej, hvad koster nej. I? Nej. Altså, det er ikke på den måde. Men jeg ved godt, der findes nogle fordomme omkring det. Ja, lige præcis. Men det er jo sådan mere i forhold til, om der er nogen, der har sådan været efter, jeg har sagt, I ser anderledes ud. Ja. Og nej. Altså, jeg vil sige, at dengang jeg var aktiv som dørmand og sådan noget derhjemme, der var rigtig mange, der kom med nødladende tilråb til en. Men det er også fordi, at du har en anden hudfarve og sådan noget der. Men det, jeg praller det bare af, og så siger jeg, jeg er nu engang dansker og sådan noget der. Hudfarven kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Men min attitude... Vi andre prøver at få den farve, vi kæmper. Ja. Men min attitude er jo det, jeg lever af, kan man sige. Ikke? Men man skal også bare nok sørge for ikke at give det energi, alle de her negative ting. Så jeg har det altid, jeg har det på den måde, at jamen, folk må jo mene, hvad man vil om en. Det er jo mig selv, der skal leve det liv, som jeg har bygget op. Om man er kineser, eller koreaner, eller thailænder, eller sri lankaner, eller hvad man nu er. Jamen, alle skal have ret til at leve, uanset hvilket land de lever i, uanset hvilken seksualitet de har. Og har folk et eller andet holdning, jamen enten så må de sige det pænt til mig, eller også så må de holde deres bøtte. Fordi jeg synes ikke, at det kommer offentligheden ved, at folk de har en holdning til en, eller en holdning til religion, eller noget andet. Ytre sig, jamen det må de hellere end gerne. Men det skal bare foregå mellem partneren selv, eller så holde helt stille, fordi at de får ingenting ud af det, og jeg får heller ingenting ud af at være negativ og sådan noget der. Altså, jeg vil sige, at hvis der er mange, der forsøger at sige, jamen, fisk hjem til dit eget hjemland, så siger de, jamen, det kan jeg da godt, men jeg ved ikke rigtig, hvad skal der. Så skulle det være, fordi man skulle på ferie, ikke? Men sådan nogle fordomme der, det synes jeg, dengang jeg var aktiv dørmand, sådan noget, det hørte du rigtig meget. Men i dag, der er vi på lige fod med alle andre. Altså vi kan gå imellem mellem mange danskere og sådan noget, uden at folk de vender sig rundt og siger, at de skal vist ikke være her. Ja, men jeg tænker også over en anden fordom, som jeg også tænkte, det var det her, som jeg også sagde før, at mange tror jo, at de skal snakke engelsk. Nå, så folk begynder simpelthen... Ja, også i Danmark, ikke? Fordi grunden til, at vi har en anden hudfarve, så... Det er bare mærkeligt, fordi vi er så mange kulturer efterhånden. Ja, lige præcis. Nu for eksempel ude på arbejdet, der har vi også nogle chauffører, som nogle af dem er danske, og så det første, når de ikke har set mig, jamen det første, de gør, det er at slå over på engelsk. Ja. Men Per er dansk, altså. Ja, lige præcis. Ja. Tror I to, at det at være adopteret og have en bror, og så endda have en tvillingbror, tror I, at det har hjulpet jer altså, til at gøre tingene nemmere, at I simpelthen har haft hinanden? Det har styrket os rigtig meget. Også både privat, men også altså individuelt. Ja, altså, vi støtter jo
hinanden, uanset om... Ja, altid kunne have alt, hinanden jo. Altid, altså, ja. Så vi har, vi har nogle ting, som ingen andre har. Altså, vi kan jo snakke med... altså, vi kan snakke om nogle hemmeligheder, som ikke kommer andre ved. Og vi kan jo supplere hinanden. Mm. Dele en på slik. Uden at, men vi er sur over det. Ja, men også det der med, ikke, altså, at du har en, du lige kan ringe til, hvis lokummet brænder, eller ja. hvis du er ked af det på en dag og sådan noget der, jamen, så kan vi altid falde snak om det. Ja, men også i forhold til det med at være adopteret, hvis man nu var én. Ja. Men I har altid haft en anden til at kunne snakke med at sige, ja, hvad tænker du om det der, skulle vi prøve at finde vores mor? Eller en anden sparring. Ja, ja. Det må være en gave at have en anden. Det er det også. Det er det også. Jamen, helt sikkert, og det har vi ikke fortrudt overhovedet. Og jeg tror også, at det når du snakker med vores adoptivfælder og sådan der, så har de heller ikke ønsket, at vi skulle splittes. Nej. Fordi vi har jo, fra vi var født på børnehjem, så nu har vi altid været sammen. Ja. Jeg husker dengang, jeg boede i Aalborg i næsten et år. Stort set hver dag, så ringte jeg til Støm. Hvem er storebror, hvem er lillebror, selvom I er tvillinger? Du er syv minutter ældre. Nå, altså nogle gange du siger, at hey, lyt til storebror. Får jeg nogle gange? Ja, men vi er rigtig gode til at komme med nogle idéer til at sige, kan det lade sig gøre, kan det ikke lade sig gøre? Jeg har nok mere den der altså, teknikken op i hovedet til at finde ud af, at vi kan finde løsning på det. Mm. Og måske også hænderne til det. Og Patrick har også hænderne til det, men jeg tror, han tænker på en anderledes måde. Ja. Som jeg måske tænker... Nå, ja. Men der kan man jo endnu mere være hinandens sparring, fordi man ikke er helt ens, hvor man tænker, okay, den ene... Altså, selvfølgelig, det ville også være lidt kedeligt, hvis vi var ens. Ja. Altså, nu for eksempel, jeg spiller jo musik, det gør Steffen ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Han kan ikke finde ud af det. Han går op i at være coach. Han har en anden uddannelse, end jeg har. Det er også lærer lidt, han ikke, fordi man behøver sig samme interesser, men... Verden bliver jo større så, ikke? Ja, men jeg tror, jeg tænker lidt mere anderledes, lidt mere rationelt, fordi jeg har jo også, altså, udover min coachuddannelse og sådan noget der, så er jeg også sensor for nye truk-kursister, der skal have gaffeltruk, og skal udstede certifikater og sådan nogle ting, ikke? Og der tænker jeg på en helt anden måde, også mest for at finde en løsning for, hvordan de kan bestå, og finde løsning på, jamen hvad kan vi gøre bedre, og hvad skal de gøre bedre, ikke? Mm. Og så er der nogle gange, hvor jeg har jo også trænet gymnastik i mange år, ligesom min bror har. Men jeg har bare ikke de sidste par år, har jeg ikke haft mulighed for det. Men alligevel, når Patrick han har gymnastik og sådan noget, så spørger han, jamen kunne det ikke være en god idé, hvis vi gjorde sådan, ikke? Og han har taget nogle videoer, og vi kigger det igennem, og så siger han, jo, det kunne man godt, hvis man så måske ændrer lidt der og der og der og der. Så ville det blive perfekt, ikke? Mm. Så jeg tror helt sikkert, at verden ville være en helt anden, hvis man var en i familien. Jamen det er også det der med, altså det samme med venskaber og sådan noget. Det er altid lidt nemmere at stå to tøser og sådan noget hinanden. Ja. Altså, man står bare lidt stærkere, hvis der er en, der har en tryg. Ja, altså, og man har en at vende sine tanker med, ikke? Jo. Og det er også sjovt, fordi vi har jo, Steffen og jeg har jo en barndomssøn, som vi har kendt i næsten 30 år. Som vi altid, han er vores bror på en måde, fordi... Reservebror. Ja, reservebror. Vi har altid troet, at da vi var mindre, at vi skulle finde hver vores venner i børnehaven, dengang vi var der. Men vi har en fast barndomsven og en fast... Og det er jeres fælles ven? Det er vores fælles ven, ja. Så der har der aldrig været rivegild om ham, hvem der skulle være ham? Nej. I godt deler. Vi har været rigtig gode til at ligesom ja, lige sige, lige præcis. Nu er det din tur, ikke? Ja. Men jo, altså vi har fundet hver vores venner i forhold til uddannelse og sådan noget. Ja. Især på efterskolen. Ja, og der har vi jo, altså der, vi har jo ikke på nogen tidspunkt været splittet ad. På efterskolen, der, vi gik jo ikke i samme klasse, vi boede jo heller ikke sammen og sådan noget. Vi gik i forskellige klasser, men vi boede også på i hver sin ende af... Men I vidste, den anden var der? Ja, helt andet sted. Det gjorde vi. Og det har jo ligesom også gjort, at jeg tror, det har gjort, at vi står, som vi gør i dag. Ja. At vi ligesom har kunne finde ud af, at vi selv skal tænke. Ja.
at du ikke skal til at hele tiden spørge brormand og så sige, hvad synes du om det her? For det gjorde vi jo rigtig meget, da vi var mindre. Og sådan noget. Jeg var ligesom den der spurgte, hvad synes du også, at det er en god idé? Ja, sådan en lille bekræftelse. Ja, lige præcis. Hvor i dag, jamen, der er du lidt mere selvstændig, ikke? Ja. Og men jeg tror også, altså, vi blev jo først splittet ad for alvor, da vi kom på efterskole. Ellers har vi jo gået i samme klasse fra børnehaven til op til 8. klasse. Tror jeg, det er en fordel, altså det med at komme i samme klasse som tvillinger, for vi har haft debatten med nogle andre? Både ja og nej. Altså, jeg tror, det er en fordel, at man går i samme klasse, fordi så har man altid en, der kan beskytte en. Ja, men tror ikke, at nogle folk kan komme til at tænke, jamen, det er brødrene, de har hinanden, så ja, at man sådan kan komme til at blive isoleret i det? Jo, det tror jeg også. Men man skal i hvert fald nok være meget på og udadvendt og vise meget imødekommenhed for, at andre men folk... Det tror jeg ikke, at jeg har oplevet. Nej, og jeg tror, at det har hjulpet rigtig meget, efter vi har været på F-skole, fordi det er jo ligesom der, du blev mere moden, og det er jo ligesom der, du begyndte at tænke selvstændigt. Det er jo ligesom der, du fandt ud af, jamen, hov, jeg har mine venner, Patrick har sine. Man siger jo, at folk på efterskole, min datter har selv været sted, de modnes faktisk næsten 2 år efter sådan en tur. Ja, og helt sikkert. Vi gik 2 år samme sted, ikke? Det var 2 fantastiske år i vores liv, som vi sent vil glemme og sådan nogle ting, ikke? Og det har ligesom gjort, at jeg har ligesom fundet vejen fra efterskolen til teknisk skole. Til den uddannelse, som jeg har nu, ikke? Og stadigvæk kontakt til nogen fra F-skolen, og jeg har kontakt til nogen fra teknisk skole og sådan noget der. Lige pludselig gået en anden vej, hvor jeg har mine venner. Patrick, han har sine venner i forbindelse med hans uddannelse og sådan nogle ting, ikke? Så vi kan sagtens være splittet, men samtidig med også, at man ikke andet end telefonopkald fra hinanden. Nej. Og vi tænker, vi kan stadigvæk tænke ens. Altså, nogle gange, så, da vi var mindre, kunne jeg mærke, at når vi var væk længe og sådan noget, så kunne jeg lige pludselig mærke, at Patrick, han fik det skidt. Altså, det har jeg hørt andre sige, det med, hvor man siger, at det er en myte. Ja. Kan man mærke? Men det kunne jeg. Det kan jeg så ikke så meget i dag, fordi nu er vi jo ligesom blevet ældre og sådan ting. Ikke? Men ja, altså, det der med sparring og sådan noget der til hinanden, det har vi nydt rigtig godt af. Ja. Så jeg vil sige, at det er en fordel at være 2, end at være 1 i sådan situationer. Ja. Men tusind tak, fordi I vil komme og fortælle om jeres rejse igennem det her, og være så åbne og ærlige omkring det. Det var sødt af jer. Selvfølgelig. Selvfølgelig, ja. Christina, hvorfor tør mange ikke at flippe helt ud? At flippe helt ud, altså, tænker du vredesmæssigt, eller? Ja, det står der jo bare. Flippe helt ud. Ja. Jeg tænker, der er 2 måder at flippe ud på, altså ifølge mig. Det er sådan at flippe ud og blive vred. Det er et ordsprog, der sprog. Men at flippe ud kan også være at give den fuldstændig gag. Ja, give den gas og gag, på et eller andet dansegulv eller whatever. Ja, ja. Det er jo igen hæmninger. Ja. Det er... Vi er bange for at blive bedømt, tænker jeg. Ja. Den har man jo fået, hvis man har flippet ud på et dansk, og tænker, kunne du ikke lige have
Altså man kan jo nogle gange godt se, at så er der nogle øjne, eller nogen, der synes, man er for lidt og for meget. Eller... Ja, ja. Vi er jo bange for at blive bedømt. Ja. Så det tænker jeg, at det er derfor, man holder lidt flippen ude, har jeg sagt. Ja. Flippen ind, det gør man jo. Ja, men... man holder flippen ind. Ja. Man flipper ikke ud, man flipper. Man flipper ind. Man flipper ind. Flipper du ind, eller hvad? Eller flip nu i? Ja. Eller noget? Du, vi har jo prøvet at flippe ud. Jeg flippe ind. Flippe ind, eller flippe ud. Til drama, eller hvad? Om vi skulle flippe ud. Ja. Ja, men jeg også... Har det jeg har det så svært ved at flippe ud. Jeg virkelig... Og de ved ikke, om det er positivt ved at... Dårligt til at flippe ud. Altså på en aggressiv måde, eller... Nå, gal, ja, vrede måde. Det kan jeg ikke. Det er du jo verdensmester til. Altså, jeg har jo været med i Dystopia, hvor jeg fik en af de her roller, hvor jeg skulle råbe og skrige og flippe ud og skælde ud og håne og tyrannisere folk grovstvis. I starten, der synes jeg også, det var svært, for jeg tænkte, ej, det er jo synd. Ja. Men på den anden side, så tænker jeg også, at det er totalt teater. De betaler faktisk for at få den her tur. Så tænker jeg, okay. Ja. Og det... Det vil jeg slet ikke. Altså folk begyndte jo at grine, fordi det blev jo så... Ekstremt, ja. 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 Så, men prøv at snakke om det, hvorfor man svært at flippe ud, og hvad er flippe ud for dig? Ja. Er det flippe ud, flippe ind, flippe op, flippe op, flippe flop, flippe flop? Kan du huske de gamle flippe måske? Ja. Tror du det er derfor? Nej. Men så flipper man bare op. Man flipper i alle retninger. Flipper. Ja. Flipper! Og flipper, det er... Hvorfor skal man en flipper? En flipper? Flipper, det er jo med tår. Flippe ud. Det er faktisk meget bredt flipper. Flip. Nej, flip-flop. Nej, flip-flop. Flip-flop og flip-flop. Ja. Flip-flop. Flip-flop. Det var det, vi så der før. Ja. Nå. Ja, så tag lige lidt om det i stuen. Nå. Hvorfor vil man ødelægge det, der går godt? Det ved jeg godt. Hvorfor vil man ødelægge det, der går godt? Ja, det har jeg selv gjort nogle gange faktisk. Nå. Og det tror jeg rigtig mange kender, som har nogle år på banen, at hvis man er blevet såret nogle gange, så kan man jo godt frygte, hvis man nu møder en ny kæreste, eller et eller andet, hvor der er noget, der bare virker sådan helt dreamy, drømmende, fantastisk. Så er der nogen, der har, også inklusive mig selv, der har den tendens til, at så kan man frygte det så meget, at kan det virkelig passe, det er så godt. Så, du prøver nogle grænser af, så det ikke... Jamen, det kan nogle gange være nemmere at, ligesom at sige, det får godt til at være sandt, altså det kan blive sådan en mantra for nogle mennesker, og så kan man tænke, jamen jeg er nødt til at få det til at stoppe nu, fordi det stopper jo på et tidspunkt. Altså ligesom forelskelse, den her nye forelskelse, den er der jo ikke hele tiden. På et tidspunkt så går det ind og bliver til kærlighed. Mm. Men frygten for at blive svigtet kan være så stor, hvis man har oplevet nogle af de her ture. Så man selv vælger at gøre det forbi, fordi så synes man næsten, man bevarer sin ære lidt, eller hvad. Et eller andet. Det er min tanke omkring det. Ja. Hvad tænker du? Det går godt. Jeg kan godt følge dig. Mm. Nu prøver jeg lige at finde en parallel af en eller anden art. Et eller andet art, der er for godt. Ja. Jeg har gjort det. Godt, eller prøvet på det. Ja, det er ikke bevidst, at jeg siger, så det her, det gjorde godt, og det gjorde det så bare ikke. Ja. Måske. Hvad er det noget med det? Ja. Jeg tænker, det vil være en form for hævn, jo, men jeg kan ikke finde noget. Ja. Men I kan prøve at diskutere dem. Ja. Om I nu har gjort det. Har du gjort det, eller har I gjort det? Mm. Prøv at tænke over, hvorfor. Ja. Tag en lille debat om det. Ja. Christina, hvorfor har nogen svært ved at lytte? Hvorfor har nogen svært ved at lytte? Jeg tror, at hvis man har svært ved at lytte, så er det fordi, man selv taler meget eller meget ind i sit eget hoved omkring sin egen tanker. Jeg tror, det er, for mig er det sådan lidt en følelse af, at hvis du ikke nogensinde lyttede til, hvad jeg sagde, så vil jeg tænke, at du var underbegavet. Det er vildt. Tak for det. Jamen, jeg vil tænke, at det er sådan lidt, og det er inden for det sociale, at man er sådan lidt underbegavet, synes jeg. Hvis folk ikke evner at lytte til andre mennesker, og det er det, vi har snakket om før, hvis man ikke kan ping-ponge. Mm. Og det vil altså, helt klart sige, for mig, at hvis du er svært ved at lytte, så får du ukoncentreret, eller ikke nærværende. Ja.
Er du ikke interesseret? Ja. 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 Det er derfor, nogen er svært ved at lytte, så prøv lige at... Ja, men så beskæftiger man... Kan du høre, hvad hun siger? Men så gider man ikke beskæftige sig med personen ret længe, hvis man opdager, at folk ikke gider lytte. Nej. Så det kan også men der er jo nogen, der ikke ser det. Ja. Hvor de bare står og ævler videre, og tænker... Og det er der, hvor man ens energiniveau... Det bliver sjovt. ...som falder, ja. Pas på det. Ja. Og husk at lytte til hinanden. Altså, så bare med lyd at sige... Det der, ikke i dag, Sviske. Det er ikke i dag, at jeg lige kan gider... Kan vi lige tage den senere, eller når vi står og laver mad og drikker det der glas rødvin? Ja. Hvad det kan være? Altså, man kan jo ikke forvente, at hvis man møder... Man kan jo have noget op i sit eget hoved. Ja. Man kan jo stå der og tænke alle mulige mærkelige tanker. Så kan man måske sige det, hvis folk begynder... Du møder en gammel klassekammerat på du ikke har set i mange år, du møder på nede i gågaden, og man stopper på personen, synes, at man lige skal til at samle op nede i gågaden om de sidste 8-9 år. Det er ikke sikkert, man lige har tid til det. Så kan man sige, prøv at gerne høre din historie. Men lige nu, der er jeg simpelthen på vej til... Ja. Legoland. Et eller andet, du ved. Ja, ja. Ja, hvor man nu på vej hen. Ja. Ja, så sig fra, hvis du ikke lige har mod på at lytte. Ja. Eller, og det kan man sagtens gøre. Det kan man sagtens. Vi har en bekendt, en rigtig herlig god Thomas, Johannes Larsen. Ja, ham. Fantastiske Thomas, som har været vores dramalærer. Han kan jo, altså, han evner simpelthen at næsten skælde ud. Eller sige fra på de vildeste måder. Ja. Han kan næsten sådan, altså, han kan sætte folk på plads. Sådan, den her, som jeg tror, vi alle sammen gerne vil have, at kunne skælde ud. Han må være en fantastisk far, hvis han havde børn. Det ved jeg ikke, hvad han fordi han kan sige det på sådan en måde, så man faktisk lyder rar. Okay, man kan være rar at sætte folk på plads. Ja. Nu hører du lige efter. Okay. Det skal du også have, Thomas. Ja. Du kan skælde folk ud på. En fantastisk måde. Og samtidig være lyde som verdens mest hyggelige onkel. Det er en gave. Det kunne vi godt tænke os at lære. Ja, ja. Kan du sige den til mig? Sådan skal lyde for sådan, hvor det tror sådan, jeg. Det lyder høfligt. Nej, det tror jeg faktisk. Vi kan sige, det der det er faktisk ikke tid til på, men... Det er jo rigtig rart at møde dig. Ja, det er måske en anden dag. Vi ses på en anden tidspunkt. Eller hvis for eksempel der er en gut, jeg kender, Stefan, han har lært mig. Det der, hvis man er tilbøjelig til at komme til at sige ja til hvis der nogen, der lige tager en... I telefonen siger, hvad laver du? Ikke noget. Kender I det? Ja. Og så sker der det, at folk siger, ved du hvad, kommer du ikke lige hjælpe mig med at flytte? Nej, jeg har faktisk fået travlt inden for de sidste 2 sekunder. Jeg har lige grudt brudpinen. Og jeg gemmer mig lige på sofa. Ja. Der er en kammerat, der har lært mig at sige, det skal jeg lige tænke over. Hvad laver du? Det skal jeg lige tænke over. Siger man til det? Eller hvad? Nej, det kan jeg passe. Hej, hvad laver du? Det der, skal jeg lige tænke over. Nej, det der, hvor man... Men det er faktisk lidt sjovt. Jamen, af erfaring, der har man måske lært at sige, hvis nu man lidt er i tvivl om, om man lige har tid til at lave en vild, så kan man sige, Hvad har du? Jeg kan sige, det kommer an på hvad? Han svarer. Du kan lige passe mine børn i vildt. Oh, ja. Det har jeg simpelthen... Lige det der. Det skulle jeg faktisk lige nu af. Og spørg dig selv, fordi de der situationer, de opstår. Ja. Der er jo nogen, der gør det der med at tage ind og hjemme til. Hvad laver du? Jamen, ikke noget. Jamen, så jeg sender lige en over, så kan du lige passe min hund, eller? Ja, der er jo nogen, der simpelthen ikke har den her pli. Altså, jeg synes, at en hyggelig måde, hvis man har børn, som skal passe sig selv, en hund eller en, så spørger man i så god tid som muligt. Ja. Og man spørger afsindig høfligt, hvis det er, medmindre det er en søster eller noget. Man er tæt med. Ja. Men ellers så spørger man simpelthen på den mest høflige facon og siger, er der nogen som helst mulighed for, at du kan hjælpe mig? Jeg bliver ikke sur, hvis du ikke kan. Og ja. Kan jeg regne med dig, du lige tager... Ja. Man skal i hvert fald give folk mulighed for at sige nej. Mm. Fordi ellers kommer man til at være pisse irriterende, helt ærligt. Ja. Det er bare min tanke om. Ja, ja. Hvad tænker I?